Er der ikke nogen på banen? Det er der måske. Måske. Er du klar? Ja. Der, så er der hul i banen igen. Slipper du igen. Så fart den af. Så jeg er helt herover. Om at holde grebet hele vejen her. Ikke give for meget gas, Så hold, når du har grebet, så giv gas. Så hold langt over herover. Ja, så kan du bedre holde farten hen igen. Ja, og så skal vi bare rundt. Så får du ikke slipper. Ja, der har du vejgreb. Ja. Hold vejgrebet. Så ikke alt for meget. Og så giver du den. Ja, det er skide godt kørt det. Godt, langt væk fra kejlen. Ja. Ikke så langt væk. Der skal du sige mål. Nå, mål. Det havde jeg ikke glemt. Jeg tæller jo ikke omgang, jeg kører bare rundt. Ja, det er godt. Nu var han pænt sød til at feje, men det er rigtigt, det havde jeg ikke tænkt på at sige. Jamen, den slipper deromme og fedter rundt. Jamen, det skal de jo gøre. Du havde bedre vejgreb de andre gange, i den første runde. I den første runde, jeg kørte. Prøv at se der. Ja. Det er for kyld. Godt, skal du lige skal åbne. Nej.